Her forsøger en butiksdetektiv at fange en kvinde, der netop har forladt et supermarked med stjålne varer. Hvert år bliver der stjålet for milliarder af kroner i de danske butikker, og tallet stiger. Men hvordan lykkes det egentlig tyvene at slippe afsted med tyvekosterne? For tiden følger detektiven, der kun vil kaldes Kenneth, med i baglokalet. Jeg går efter nogle signaler, som indikerer på, at de er tyve. Og det kan være signaler, hvor for eksempel, at de har kommer ind uden nogle kurve eller kundevogner, for eksempel bare har tasker, poser eller store dynejakker på. Og om selvfølgelig også, om det er narkomaner eller ja, alt. Ja, sådan nogle ting, man kan gå efter i hvert fald. Undskyld. Ja. Det er butikskontrollanten. Ja. Jeg skal lige bede dig om at følge med. Ja. Inde i butikkens baglokale bliver den kvindelige tyv bedt om at fremvise de stjålne varer. Må jeg prøve at sætte din pose der? Alle poser skal tømmes, og derefter skal tyveriets omfang gøres op. Det er også der stjæler en kasse øl, ja, og en flaske vin. Ja. Men det er kun i filmens verden, så du skal bare... Du ignorerer det bare.